Da jeres forældre var unge, så var man mest bekymret for, om det, der var i fjernsynet, kunne skade. Altså, det var skadeligt at se voldsfilm og den slags ting. Den debat er næsten forstummet, og den bekymring har man ikke mere. Så den bekymring, man har i dag, det er selve det at sidde stille så mange timer og kan have nogle konsekvenser.